Hej, Lars Andersen her. Nu er den gale igen. Myndighedsekstremisterne er på banen igen og tramper rundt på almindelige basale frihedsrettigheder. Rettigheder som at kunne fortælle grove jokes uden at statsmagten kommer og siger, nu skal du i fængsel. Straight to jail. Det er altså tilfældet over i Holstebro, hvor byretten derovre har dømt en mand syv dages betinget fængsel for at have grove vidtigheder, grove racistiske på et, øh, et øh, online sted, altså på en hjemmeside, der nu er taget ned. Men jeg har fået adgang til vidtighederne, jeg har fået adgang til dele af anklageskriftet, og det fylder egentlig ret meget. Så jeg tænker, at den her video skal være sådan lidt en blanding af øh, nyheder, selvfølgelig mine holdninger til sagen, men så også skal øh, videoen have et aktivistisk... Øh, Perspektiv, altså jeg vil overtræde paragraf 266b, og jeg har til, øh, jeg har fortsat til at overtræde 266b, altså straffelovens bestemmelse om, at man ikke må have ytringsfrihed. Det vil jeg overtræde ved at læse samtlige af de her villigheder op fra anklageskriftet, og det er øh, faktisk en, en hel del i anklageskriftet. Det fylder temmelig meget, men det kan vi se lidt senere. Og jeg vil også sætte nogle timestamps på hernede i... Øh, et eller andet sted, sådan at I kan hoppe lidt rundt, fordi der er nok ikke nogen, der gider at høre alle 126 eller 129 ulovlige vidtigheder, men jeg synes, det er vigtigt for mig at læse det op, således at jeg kan blive sigtet, tiltalt og dømt for at bringe de her ting. Jeg synes nemlig, det er vigtigt at vise sympati med både den her person, men i høj grad med ytringsfriheden, sådan at vi kan få bekæmpet myndighedsekstremisterne, sådan at vi kan få dem til at forstå, at de skal lade være med at angribe basale rettigheder, som ytringsfriheden jo er. Så først gennemgår vi artiklen her om manden, der er blevet dømt for at bringe vidtigheder på nettet, altså er det Kina eller Nordkorea, vi lever i efterhånden, og derefter vil jeg gå i gang med en total oplæsning af alle vidtighederne. Der vil det i øvrigt være en anmeldelse, altså et link til en anmeldelse, nede i beskrivelsen til den her video. Det har jeg puttet ind på Pastebin, så man kan anmelde mig for den her ytringsforbrydelse til Københavns politi. Det kan I også se dernede. I skal bare paste det ind. Altså jeg har sat linket ind til, øh, øh, til Pastebin, og i Pastebin-linket står der e-mailadressen til Københavns politi. Og så skal I bare klippe og klistre i jeres mail, og huske at sætte jeres navn og jeres CPR-nummer på, sådan at myndighederne kan se, hvem der egentlig anmelder. Og nej, det er ikke forkert at gøre mod mig, fordi jeg stiller frivilligt op i klaskehøjde til at blive anmeldt for det her, fordi jeg gerne vil kæmpe for ytringsfriheden. Så det hjælper I mig sådan set bare med. med øh, ved at anmelde mig til politiet. Så I gør ikke noget forkert mod mig. Jeg beder selv om det, sådan at jeg kan ligesom være spydspids imod de her øh, fundamentalister inden hos statsmagten, inden hos anklagemyndigheden, der mener, at vi skal i fængsel for at bringe vildheder. Vi hopper til nyheden, inden vi hopper i vildhederne. 28-årig mand øh, idømt betinget fængselsdom for vildheder. Okay. En 28-årig mand er blevet idømt syv dages betinget fængsel for at have skrevet vildheder om hudfarve, race, tro, seksuel orientering og etnisk oprindelse på to forskellige hjemmesider. Og allerede når man læser det her, burde man bare tænke, øh, no. Og det eneste, man faktisk burde tænke i forhold til det, det er ikke, at den her mand er en slem fyr. Man burde bare tænke, at den statsmagt, han lever under, er gået fuldstændig bananas på folks basale friheder. Anklageskriften består af fem sider med disse vidtigheder, som retten i Holstebro mener, overskrider straffelovens paragraf 266b. Det er altså anti-ytringsfrihedsparagrafen i straffeloven, som de kalder racismeparagrafen. Den 28-årige øh, har valgt at anke dommen. TV Midtvest har været til stede i retten. Du kan læse opdateringer herunder, hvor du kan følge reaktionerne på dommen. Øh, den nu dømte siger ord. Assad Sadon øh, Fadil Habib er idømt syv dages betinget fængsel, og den dom kommer bag på ham meget, utrolig meget. Med egne ord var han 95% sikker på, at han ville blive frifundet. Ja okay, så kender han nok ikke øh, myndighedsekstremisterne særlig godt. Og hele oplevelsen var ganske intens, forklarer han. Det var en smule komisk og ubehageligt på samme tid. Der er ingen grund til, at jeg skulle sidde her. Jeg hader at pege fingre, men der er andre, der har gjort det før mig, og jeg har aldrig hørt om en racisme-sag om jokes. Fuldstændig sandt. Statsmagten bryder ny grund her ved at forsøge at sætte folk i fængsel for at fortælle vidtigheder. Lad os så se, hvad han siger. Jeg accepterer det absolut ikke. Det er i hvert fald ikke det, jeg gør. Jeg, jeg kæmper til det sidste i hvert fald, fordi det har ikke noget med racisme at gøre. Det er to forskellige ting. Og så giver jeg gav også eksempler på racisme, hvad racisme egentlig er. De fleste derinde havde nok ikke oplevet racisme, vil jeg gætte på. Jeg ved det ikke. Alle kan opleve racisme, om du er hvid, grøn eller gul. Altså, du kan opleve racisme. Men de fleste har nok ikke. Og de ved ikke, hvad racisme er i, i realiteten. Okay. Han øh, accepterer ikke dommen. Det er en meget god start, synes jeg. Fortryder du, at du har oprettet de her hjemmesider, og det er endt her? Aldrig. Jeg, øh, jeg har altid set comedy som noget, man kan, lave, man kan lave sjov med. Det har aldrig været meningen at øh, skulle lave den slags jokes, øh, hvis folk ikke synes, det var sjovt. Azad Saldoran Fali har anket sagen, og derfor skal det nu besluttes i landsretten, øh, behandles i landsretten. I sidste ende handler det ikke kun om mig. Der er mega mange, der er bange for, øh, at de ender i det her nu. Ja, der er nogen, der er bange for det. Jeg håber faktisk, at jeg ender i det, han er ude i nu, fordi jeg har en platform, jeg kan arbejde med, og som jeg kan genere myndighederne lidt med. Det er sådan set formålet med det her. Anklager siger ord. Specialanklager Ulrik Panduro, altså der skulle stå myndighedsekstremist Ulrik Panduro, er nu også klar til at sætte ord på dommen. Jeg er rigtig godt tilfreds med den her dom. Der sker øh, domsfældelse. For den fulde tiltale, det betyder, at alt vi læser op, at der sket domsfældelse for. Så han er rigtig godt tilfreds med at have fået dømt en person til fængsel. Altså, hvilket menneske skal man så være? Jeg synes faktisk at vi lige, at vi skal se på Ulrik Panduro. Han er den her øh, fyr. Øhm, ja, han ser sådan ud, som jeg forventede sådan et menneske ville se ud. Altså sådan rigtig myndighedsekstremist, der egentlig bare er fuldstændig ligeglad med friheden, men som gerne vil sætte uskyldige, fredelige mennesker i spillet for at fortælle vidtigheder. Det er altså sådan, han ser ud. Han gik efter 60 dages ubetinget fængsel, men dommen blev 7 dages betinget fængsel. Ej, hvor ærgerligt, var Ulrik? Hvad angår straffemåling, så er det således, at praksis går helt fra bøde til fængsel, så det er svært. Det 7 dages betinget fængsel er en rigtig god dom, der er landet det rigtige sted. Nej, det er ikke en god dom, der er landet det rigtige sted. Det er en totalitær, afskyelig, drakonisk, hæselig, modbydelig og vemmelig dom, der er landet det helt forkerte sted, Ulrik. Mennesker skal ikke i fængsel for at fortælle vidtigheder. Det er den såkaldte racismeparagraf, som den 28-årige mand er kendt skyldig i ved at have delt racistiske vidtigheder på de to hjemmesider. Det er jo en speciel sag, så derfor handler det for anklagemyndigheden om også at vise, om en sag som denne er omfattet af paragraf 266b. Nej, Ulrik, det skal ikke bare være sådan en slags øh, intellektuel øvelse for dig for at se, hvor langt dommeren vil gå for at sætte folk i fængsel. Du skal lade være med at prøve at sætte folk i fængsel for vidtigheder på nettet. Hvad tænker du dog på, Ulrik Pandoro? Det vurderede byretten altså, at det var, men den 28-årige har anket sagen, hvorfor det nu er landsretten, der skal behandle den. Ord fra forsvar. Forsvaren Jeppe Ravn Hattens Jensen møder TV Midtvests reporter foran retten i Holsted Bro. Hans klient er netop dømt Jeg hæfter mig ved, at de er uenige, og derfor har vi valgt at anke i dag. Altså det vil nok sige, at det har været en domsmandssag. Der har været to lægdommere sandsynligvis, og en, og en dommer, Øhm, og så har der været det, der hedder dissens imellem de her mennesker. Det vil sige, at alle er ikke enige om, at han skal dømmes skyldig. Så jeg ved ikke, om fagdommeren måske, altså den, der er uddannet jurist, om hun har sagt, nej, det skal han ikke, og de andre to har. Eller om det er to, at de, øh, altså det er dommeren, og en lægdommer, der har ment, at han skal dømmes skyldig, og der så har været en, der har været uenig i, at han skulle dømmes. Og den ene person vil jeg godt app applaudere, og de andre to vil jeg udråbe som myndighedsekstremister. Fordi I er absolut skyldige i at have begået et overgreb på friheden. Altså, I er lige så skyldige, som hvis I havde gået ud og, øh, jeg vil sige, stjålet en taske fra en gammel dame eller alle mulige andre grove overtrædelser af øh, basale frihedsrettigheder. Det er I skyldige i. Så have den af for den her person, der har ment, at der ikke skulle dømmes. Det var der altid noget. Han siger, at sagen ikke minder om meget andet. Jeg er dybt ærgerlig over resultatet, og jeg er bange for hvor det kan efterlade resttilstanden, hvis man kan dømmes for det her, siger han med henvisning til ytringsfrihed. Ja, og nu starter så den aktivistiske del af videoen, det vil sige, at jeg læser alle vidtighederne op fra anklageskriftet, og som Ulrik Panduro sagde, så er der åbenbart dømt for det hele, så alle vidtigheder, jeg læser op nu, er ulovlige, som resttilstanden er lige nu. Vi lægger ud. Hvordan navngiver kinesere deres børn? De kaster en pande ned ad en trappe for at se, hvilken lyd det giver. Spicy. Sjovt. Haha. -ha. Hvad skal man sige til en som græder? Det ser sort ud. Hvad kalder du en blind tysker? En nazi. Nazi. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad det handler om. Hvorfor er indvandrere så fattige? Fordi alufælge er så dyre. Hvad kalder man to sorte i en sovepose? En kitkat. Fars dag, den mest forvirrende dag i ghettoen. Ah, også spicy. Hvordan laver man verdens største folkevandring? Man trækker en pølsevogn gennem Somalia. Jeg tror faktisk ikke, det går så dårligt i Somalia lige nu. Øhm. Hvornår, øh, hvordan slår man 10 fluer med et smæk? Slår en somalier i øjet. Ja. Hvad kalder man en nære på et trappe? En pind i en lort. Hvad er den mest brugte øh, mors dagsgave i Tyrkiet? Barberskum. Kroft, groft, groft. Øh, Hvor skal en kineser køres hen, hvis han har fået madforgiftning på Rishospitalet? Ah, det er sådan over i -joke -afdelingen. Hvad kalder man en kinesisk millionær? Cha-ching. Den er altså også ulovlig. Det er klart, den skal være ulovlig. Jeg øh, malede min computer sort i håbet om, at den var hurtigere. Nu virker den ikke. Ja. Hvad er forskellen på it og indvandrere... IT e. lærte sproget, og de vil gerne hjem igen. Den er faktisk sjov. Jeg kan godt lide ting med uh, popkulturelle referencer. Hvorfor spiser mexikanere altid bønder til aftensmad, så de kan tage et boblebad? Ja, det er nok en brudet joke. Hvad er det, der er rødt, 50 meter langt og stinker af hvidløg? s toget til Ishøj. Hvad er lang, øh, oh. hvad er lang og hård ved en mere første klasse? Hvad kalder man en ISIS-terrorist med en kamel og en gid? Bisexuel. Er ah, også en lovlig joke. Man skal jo ikke gøre grin med ISIS-terrorister. Det er klart. Hvordan, uh, har, hvordan har en ISIS-terrorist sikker sex? Han markerer uh, de kameler, der sparker. Ja, spicy, spicy. Uh, det er en, uh, en stor side i den her. Hvorfor spiser har jeg ikke sorte mennesker? De tror, de er valglort. Hvad kalder man en sort fyr på munden? Et problem. Hvad kalder man to sorte fyre på munden? Ej, så er det ikke kommet med. To problemer, flere problemer, jeg ved det ikke. Hvad kalder de en hel rase af sorte på munden? Problem løst. Groft. Meget groft. Hvorfor har man opfundet hvid chokolade, så Nia ikke skal bide sig selv i fingeren? Perker har altid været det mest, har alt... mest venligste folkefærd, der er, den samme blanding af gradbøjninger her. De kommer altid over og spørger, har du et problem? Ja. Hvad er forskellen på en slatten og en asylansøger? Den ene er et helvede at få ind, den anden er et helvede at få ud. Ej, den er også øh, i den morsomme afdeling. En boligblok bor. Ahmed på første sal, Murat på anden sal, Isam på tredje sal, Bent på fjerde sal. En dag brænder hele boligblokken ned, og kun en overlever. Hvem? Bent. Han var nemlig på arbejde. Ja. Hvorfor lugter sorte mennesker altid? Øh, så blinde også kan have dem. Jeg er ikke racistisk, men skygge er sort. Ja. Hvorfor sælger Kims ikke chips i Afrika? Fordi de aldrig er sultne for sjov. Også til den sjove side. Lille Mohammed spørger sin mor. Mor, jeg har den største pik i hele 3. klasse. Er det fordi, jeg er perker? Nej, Lille Mohammed, det er fordi, du er 19 år. Funny. Aha. Hvad så til siger... Øh, hvad er sorterer? Nej, nu er det bare, der kan læse. Hvad er sortere... End en, en øh, sort mand, hans fortid, okay. En fransk mand, en amerikaner, en dansker og en araber, stod på toppen af Empire State, State Building... Øh, de har stået der i fem minutter. Da de har stået der i fem minutter, kastede franskmanden to flasker vin ud over. Alle de andre kiggede på franskmanden og spurgte i kor, hvorfor gjorde de det? Franskmanden rystede på skuldrene og svarede, fordi jeg har så mange af dem. Amerikanerne smilede og kastede nogle amerikanske dollars ud. Igen spurgte de, hvorfor gjorde de det? Fordi jeg har så mange af dem, sagde amerikanerne entusiastisk. Så kiggede raberen over på danskeren, pegede og skreg, du gør det ikke. Den er også sjov. Den er også sjov. Jeg spurgte en kinesisk pige om hendes nummer. Hun svarede 666. Free sex tonight. Jeg sagde, wow. Så sagde hendes veninde, du mener 666? 3629? det er meget, der er dum. Jeg forstår det ikke. Nå. Hvordan siger man bryster på tyrkisk? Kebabser. Ja, også dad joke. Øh, stolen er som en... Skolen er som en stiv pik. Det er hårdt og langt, undtagen hvis du er asiater. Så er du også typisk ret god til at gå i skole. Så ja, okay. En nære, en muslim og en jøde hopper, øh, hopper, net fra et højhus. hopper ned fra et højhus. Hvem vinder? Samfundet. Hvad ville Martin Luther King være, hvis han var hvid? I live. Ja. En migrant, der havde været i Danmark. Det er jo faktisk ikke. Altså, er den racistisk? Det er bare sådan at sige, okay, sorte mennesker bliver slået ihjel. Hvide mennesker bliver ikke slået ihjel. Er det racistisk? Men det er jo lovligt. En migrant, der havde været i Danmark i tre år, blev spurgt, taler du dansk? Han svarede, ja, mig forstå. Har du en bolig? Ja, ja. Har du en bil? Ja, ja. Har du en kone? Ja, ja. Og jeg har tre. Har du børn? Ja, ja. Jeg har otte. Har du arbejde? Pause. Mig ikke forstå. Ja. Yeah. <tryk> nu er der ikke noget, der hedder sorte penge mere. Nu handler det bare... Nu hedder det bare anden etnisk indkomst. Jeg kalder bare frie penge. Hvad mellem ligesom, et æble og nier? De ser begge godt ud, når de hænger fra et træ på et træ. Også til den grove side. Han var... Der var... En gang en ulykke og en katastrofe. Ulykken var, at der var en bus fuld af næger, der var kørt galt. Katastrofen var, at de overlevede. Det er også til den grove. Det er, det er et groft. Det er virkelig groft. Straight to jail. Hvad gør Nia, når han leger hjemmeleg? Han slukker for lyset. En dag kom en mand gående ned ad gaden. Da han så Nia cyklet forbi, tænkte han meget over, om det var hans, og besluttede sig for at gå hjem og tjekke garagen. Men da han kom hjem, sad hans, hans stadigvæk lænket og tikkede for mad. Nej, ja, jeg tænkte nok, det var sådan en, øh, sådan en hans... Hvem der var hans... Ja, okay. Hvad lige hende med, med juletræ og nære? De har begge farvede kugler. Pin øh, vis mig, at det er rigtigt, hvad de siger om sorte mænd. Så stak han hende ned og stjal hendes taske. <laughs> ja, hvad kalder man smykker på nære? Kæder. Øh, hvordan kan du vide, om en nære lyver? Hans læber bevæger sig. Det er det samme med en politiker. Hvad tid på dagen er det bedst at gå indbrud for nære om natten? Øh, om natten for at gå ud i camouflage? Hvad kalder man også næresved? Kaffe? Ah. Hvad kalder man 150 nærer i et badekar med mælk? Sjokopops. nævn tre hvide ting på nære øjne, tænder og ejer. Ja. Hvad er forskellen mellem Nia og en kineser? 10 minutter i ovnen, hvad betyder det, når du ser en flok sorte løbe i en retning, de er sluppet fra fængslet? Hvad kalder man nære på universitetet? Rengøringsassistent. Hvad kalder man en nære uden arme? Troværdig. Hvad sker der, da en nære kigger? Hvad sker der, da en kiggede op i op, op hans stammetræ? En gorilla lagde en lort i ansigtet på ham. Stammetræ, Stammetræ. okay hvordan, hvordan du stopper en nær fra at drukne, tager foden væk, stopper nær ja okay, hvordan, hvorfor blev tilbage til fremtiden 2 ikke lige så populær som tilbage til fremtiden 1, svar fordi de ikke havde nære med i en fremtidsfilm, <coughs> forstår jeg ikke, ved du hvad den første sorte fyr til at indrømme, han var faderen, Darth Vader, også lidt sjovt. Popkultur. Hvordan ved du med sikkerhed, at Adam og Eva ikke var sorte? Har du nogensinde taget spare ribs fra Nia? Nej, måske ikke. Øh, hvorfor har Nia så store næsebor? Fordi det er, hvor Gud holdt ved, da han malede dem. Okay. Hvad er de tre ting, du kan give et... Hvad er de tre ting, du ikke... Du kan ikke give et sort fyr. Det er altså svært at læse noget af det her. Fede læber. Et blåt øje eller et job. Okay. Hvad kalder man fyr, der går på college? En basketballspiller. Det kunne også være en NFL-spiller. Hvad er forskellen mellem julemanden og nære? Julemanden stopper efter tredje. Ho. Hvad er forskellen mellem en jøde og en pizza? En pizza skriger ikke, når du putter den i ovnen. Nej, kroft. Hvorfor har jøder så store næser? Fordi luft er gratis. Morsomt. Hvad hed den mest kendte jødiske kok? Hitler. John Hitler. Hvad var, den hvad var det hurtigste transportmiddel under 2. verdenskrig? En jøde på en cykel gennem Tyskland. Alle børnenes bedsteforældre døde af alderdom, undtagen jøden Mass. Han døde af gas. Ja. Hvad hed jødens, jødernes dronning under 2. verdenskrig? Askepot. Hvorfor ser jøder pornofilm baglængs? De kommer af at se lyderen betale tilbage til kunden. Hvordan får du 1000 jøder ind i en telefonboks? Fortæl dem, at der ligger en femmer derinde. hvordan får du dem så ud igen? Fortæl dem, at, fortæl dem, at det er et gaskammer. Ja, ja, det er heller ikke rart. Hvordan får man en jødisk piges nummer? Man ruller hendes ærme op. Det er sådan lidt en historisk SS-joke. Hvor mange jøder kan der være i en Toyota Corolla? To på forsædet, tre på bagsædet og 20 i Askebæret. Spejse, spejse, spejse. Er der hoved, askebær i Corolla og mere. Hvordan får du 50 jøder ind i en lille bil? Kaster en 50 øre ind der. Kaster en 50 øre der ind. Hvordan får du dem ud? Siger Hitler, kører. Okay. En jøde med stiv løber ind i muren. Hvad rammer muren først? Hans næse. Hvad er forskellen på en jøde og julemanden? se, julemanden går ned gennem skorstenen. Hvad er forskellen mellem et ton kul og Øh, 1000 jøder, jøder brænder længere. Jeg tror faktisk ikke, at brændværdien i mennesker er større end i kul, for at være ærlig. Nå, hvad er forskellen mellem en jøde og en pizza? I pizzaen, pizzaen skriger ikke, når du sætter den i ovnen. Der har vi ikke haft den før? Nå. Omkring 10 kroner, omkring, hvad? Ovnen to, omkring 10 kroner, tre, du tager pizzaen ud i et stykke. Nå, okay, den fortsat der. Hvorfor kan jødiske kannibaler lide at spise tyskere? Fordi de giver dem gas. Okay. Hvorfor er Auschwitz brusehoder? Hvorfor, hvorfor er 12 huller? Fordi jøder har 10 fingre. ah, grov. Hvordan blev stoltrådet opfundet? To jøder kæmpede om den samme 25 øre. Det kan man fandme træk til. Hvad er ordet, som man aldrig må kalde en sort mand? Det starter med N. Nabo. Funny, funny. Haha. Hvorfor er der ingen nære i Star Wars? Fordi det er en fremtidsfilm. Mm, okay. Hvorfor er Nia altid hvide under håndfladerne og fødderne? Fordi de altid har noget godt i sig. Okay. Hvor langt kan nære løbe i gennemsnit til kæden strammer? Hvad gør du, hvis du ser, de tv svæve i rummet, tænder lyset og skyder næren? Okay, ja. En araber og nære kører i en bil. Hvem kører bilen? En betjent. Hvad er ligheden, ligheden med en nære og en motorsav? De fungerer bedst med en kæde på. Hvad kalder man en sort præst? Holy shit. Hvad sagde Gud, da han lavede sin første nære? Ups, brændte en. Hvordan får man en nære til at holde op med at ryge? Trækker ham ud af bålet. Hvad er gul og sort og får dig til at grine? En bus fuld af nære kørt over en klippe. Ud over en klippe. Over en klippe. En sort fyr går ind i et bar med en papegøje på skulderen og beder om en øl. Bartenderen bringer en øl og papegøjen på, øh, <coughs> på, skulderen og spørger. Og ser papegøjen på skulderen og spørger. Hey, er det, hey, det er virkelig en flot. Hvor har du fået den? Papegøjen svarer. I junglen der er millioner af dem. Ja, sådan et perspektiv joke. Hvor lang tid tager det for en kvinde at ligge en lort? Hvor lang tid tager det for en sort kvinde at ligge en lort ni måneder? Hvorfor, kan, hvorfor har Nia så mange børn? Fordi de får dem sort. ja. Øh, hvorfor har Nia altid røde øjne efter sex? peberspray? Det er også en af de sjovere, synes jeg. Øh, hvordan gør du Nia nervøs? Tag ham med til en aktion. Ja. Hvad kalder man en sort pilot? En pilot? Racist? Ah, lidt meta-joke. Så hvis man laver sådan en meta-joke her, så er det åbenbart også noget, man kan blive dømt for i byretten. Fordi en sort pilot bare er en pilot, og så er man en racist, hvis man siger, at han er sort. Og det er ulovligt. Meget. Det bliver mere og mere meta, når jeg læser det, at byretten dømmer det og sådan noget. Nå. Øh, hvorfor har dem i Afrika tidligere fri skole end også i Danmark? De har ingen spisepause. En øh, næres frihed afhænger af, hvor lang kæden er. Men ja, okay. Hvad er lige mellem en og sæd? Kun en ud af en million arbejder. Nej, de arbejder vel alle sammen. Det er bare ikke de lykkes. For i sædcellens tilfælde. Hvad laver sorte mænd efter 6 Sidder fem år i fængsel. Hvad har Nike og KKK til fælles? De har begge tendens til at få nære til at løbe hurtigere. Øh, hvorfor går du efter en sort mands... Hvorfor går du til en sort mands garagesal? Så du kan få alle dine ting tilbage. Hvorfor drømmer nære ikke længere? De... Den sidste der drømte blev skudt. Er en king joke. Hvorfor er næger så gode til basketball? De er gode til at løbe, stjæle og skyde. Jeg har godt lidt sorte mennesker. Jeg plejer at have sorte venner, men min far solgte dem. Okay. Hvordan kan du vide, når en næger har været på din computer? Den er der ikke. Hvorfor? Hvad, for en Nia? Hvad får en næger i julegave? Din cykel. Hvordan ved en sort næger... kvinde en sort en sort kvinde, hun er gravid, når hun trækker hendes tampon ud jeg tror det er sin her, eller så er det en andens, men det er måske bare en del af joken. Er bomulden allerede plukket? Okay. <tryk> Hvad er tre meter langt og viklet om en lort? En turban. Hvad kalder man nære med 12 advarselstrikanter op i røven? En toblerone. Ved de olympiske 100 meter, ved de olympiske 100 meter føler du, at du er vidne til en forbrydelse, fordi du hører et skud, og derefter ser du en masse nære sprint for livet. Okay. Hvordan får man en nære ned fra et træ? Skær rebet? Hvorfor har en nære hvide hænder og fødder? De var på alle fire, da Gud sprede dem. Hvad kalder man 200 nære i en swimmingpool? pool, svømmepøl, Chocopops, Den er vist også en dubbel her. Hvad gør du, hvis, en, hvis du ser en nære med, med et ben, stopper med at grine og reloader? Groft, groft, meget groft. Hvorfor kan alle nære løbe hurtigt? Fordi de er langs fordi alle de langsomme er i fængsel. Ja, okay. Sidste side. Det går godt, det her. Hvad er det bedst rated hotel i Europa? Auschwitz med over 1 million stjerner. Hvorfor kan, du ikke, hvorfor kan man ikke distrahere jøder? Fordi alle var i koncentrationslejr. lejret. alt. Ja, okay. Hvordan får man plads til 100 jøder i en bil? To foran, to bagved, 96 i Askebæret. Den har været der før, bare med flere i Askebæret nu her. Hvad er forskellen mellem jøderne? og pizza? Pizzaen skriger, pizzaen skriger ikke, når den skubbes ind i ovnen. Det er jo så også en, der har været Det er tredje gang, den er her, tror jeg. Hvad er forskellen mellem spider og jøder? Spider vender tilbage fra deres camps. Blå sommer for the win. Hvad er, hvad er en holocaust? 6 millioner jøder. Groft. Hvem var den, hvem var den berømteste jødekok? Adolf Hitler. Den synes jeg også, jeg har set før. Hvad har jøderne og RTL, altså en tysk tv-station til fælles, Familier i brandpunktet. Okay, så skal man vist have set meget tysk tv for at forstå den. Hvad er forskel mellem en jøde og en racerkører? Kører... Kører... Ja, ved fuld gas. Ja. Du må ikke være racistisk, vær ligesom Mario. Han er en italiensk blikkenslærer, der blev lavet af japanere, der taler engelsk, ligner en meksikaner, hopper som en sort mand og griber mønter som en jøde. Den er også lovlig. Det var simpelthen øh, alle de vidtigheder, jeg har kunne finde fra anklageskriftet. Og det kan nok i sig selv være ulovligt at bringe et så langt uddrag fra anklageskriften, så i sig selv er det måske også ulovligt. Men nu har jeg i hvert fald forsøgt at gøre mig skyldig i det samme, som den her mand øh, fra Holstebro byret har gjort sig skyldig i. Men har vi gjort noget forkert, nogle af os? Nej. Kan man sige, at vi har dårlig smag? Ja, det kan man da godt. Man kan sige, at alle mulige mennesker har dårlig smag. I vidtigheder, i tøj, i, øh, i humor generelt. Men skal det være noget, man skal i fængsel for? Nej. John Panduro, det hedder han vist ikke, han hedder Ulrik Panduro. Jeg er vist tilbage i noget øh, gammelt tv. Men Panduro skal ikke sætte os i fængsel. Hans kollega skal ikke sætte os i fængsel. Mennesker, der arbejder som lægdommer, skal ikke stemme for, at folk skal i fængsel. Og fagdommerne skal ikke sige, at folk skal i fængsel for det her. Når de gør det, så er de myndighedsekstremister. Og så har vi gode mennesker, der tror på frihed. Vi har en interesse faktisk i at stoppe de her ekstremister i at tage vores frihed. Husk at anmelde øh, min video til Københavns politi, så de kan forsøge at sætte mig i fængsel for det her også. Tusind tak for at se med. Vi ses i næste video.